et godt digt skal ramme en i ansigtet som en virkelig hård lussing, og samtidig være det blideste kærtegn, og så skal det være religiøst. Fordi at det er en metafysisk oplevelse, fordi det er en mystisk oplevelse, fordi det er et spørgsmål om tillid og tro og alle mulige ting, altså poesi. Og fordi at når man skriver poesi, så er det jo som om, at man selv er nogle gange en idiot, en nar, et dumt menneske, en lille idiot, som pludselig kan skrive et eller andet, som man senere finder ud af, at der er en dyb sammenhæng i det her, som man ikke selv kunne se, mens man skrev det. Og det er derfor, at du ved, værket er altid større end digteren, ikke? Jeg vil sige, hvis jeg skal meget kort sige, hvad det er, som jeg efterhånden kan begynde at ane, som det, der interesserer mig, eller som det, som sker for mig, når jeg skriver, så er det to ting. Den ene ting er, at jeg hele tiden bevæger mig mellem en surrealisme, noget fuldstændig sindssygt, altså, eller nej, så er det heller ikke mere sindssygt, men altså noget uvirkeligt og mærkeligt, og så mellem en fuldstændig realisme. Ikke? Og det er de to ting, som man kan sige, ja, her går der en streg, ikke? Fordi ambivalensen, ikke? I mig som menneske, i mig som digter, og i det, som sker, når jeg skriver, det er det, som er drivkraften og forbandelsen i mit forfatterskab. Præsidenten går i seng med de forkerte. Det gør de fleste. Og de forkerte er de rigtige. Det er ofte problemet. Mens temperaturen overraskende stiger til op mod 30 grader i september. Og jeg ser fjernsyn. Alt menneskeligt blandes sammen og bliver til et sjælløst dyr. Alt det rigtige er forkert. Ynkeligt og potent. Det er til at dø af grin over. Og vi sveder da også som heste hen over vores egen historie. Den er så lille og ustyrlig, vi snubler over dens ben. Vi sparker til dens bløde mave. Og så ler vi, og så dør vi. Og vores hjerter banker.